På et år dør over 200 cyklister. Men ikke længere. Med hjælp fra den nye UCS GPS udviklede cykelscanner får du både mere sikkerhed i trafikken og mindre stress over cyklisterne. Det er den helt nye teknologi inden for GPS'erne. Den ser cyklister på ca. 30 meters afstand og fortæller, når de er meget tæt på, så du bliver advaret om cyklerne. Det hjælper både dig og cyklisterne. Den kan sættes fast på ruden via en sugekop, der sidder bag på GPS'en.